Den græske filosof Epikur sagde, pas din have langt fra menneskenes larm. Men det mente han, at man skal betragte verden indgående, blive et vidne og tænke over det, man ser, i stedet for at blande sig i sladeren på toget. Man skal hellere bestræbe sig på at se klart og filosofere. Skabe et modbillede, gøre sin egen ting. Epikur gjorde sig disse tanker i Athen på et sted, som blev kaldt haven. Epikur vidste, at universet var uendeligt og bestod af atomer, der bevægede sig og midlertidigt antog fysiske former, og at guderne var noget, menneskene havde fundet på. Haugen er en måde at skrive have på, og Jørgen Haugen Sørensen har skabt sit helt eget epikuriske billede af verden i cisternerne under Søndermarken. Også i denne have kan man se klart og filosofere. Cisternerne skulle engang forsyne byen med rent og klart vand. Ved hjælp af de forbundne kars princip løb vandet fra Valby Bakke ned til byen. Vand vil løbe, vand vil videre. Vandet lå her i cisternernes store bassiner, koldt klart vand, klar til at løbe, løbe, løbe. Cisterne, cista, fra det græske kiste, betyder kasse eller kurv. Jørgen Haugen Sørensens have er skabt af ler og bronze og farve. I haven vokser der blomster, hoveder som blomster. I den fugtige luft står farverne overvældende klart frem, endnu klarere end hvis hoderne voksede op i græsset. Kroppe vrider sig, og der er hul i dem, fordi der er noget, der er ved at forlade dem. Som livet forlader os en dag. Billedet syner, og farverne står knivskarpe. Lydene er tæt på og skærer igennem os, der dufter af både liv og død i haven. I den vildt voksende have er leret levende. Det vokser og vrider sig. Livet og leret forvandler sig til groteske vidner, der bevidner det, som sker. Hoderne kunne være dommere i en absurd retssag. Eller de kunne være de syndersprængte hoveder fra den absurde krig i Afghanistan. Alting virker sandt her, uimodsigeligt, som var denne Haugenhave skulpturernes egentlige hjem. Det er her, de skal være. Overalt finder skulpturerne udtryk for tanken om en mørk og meningsløs vilje, som alting er underordnet. Skulpturer og former står frem som lemmerne på et enormt uforsonligt og stumt dyr, eller meningsløse motordele beregnet til dødens slagteri. Cisterne. Ordet giver genlyd som stjerne hernede. Jeg går i en undersøisk have. Den stjernehimmel funkler, og som i drømme kan jeg både flyve og dykke længe under vand. Her som i Epikurs have fremstår naturen tydeligt. Uden at have adgang til observatorier eller mikroskoper, kom Epikur frem til indsigter, som den moderne videnskab arbejder med i dag. På samme måde arbejder Haugen i sin have med de fundamentale og grundlæggende kræfter, som vi er underlagt. I os selv og i vores omverden. I haven bliver det tydeligt, at det vi bruger al vores tid på, viser sig at være lige så kortvarigt meningsfyldt, som det system af bambuspinde, vi spænder ud for at stikke kanter af i græsset. Det hele vokser til igen. Døden er her. Han løber gennem cisternerne i sin flotte blå kappe. For døden har travlt, travlt, travlt. Ovenover haven vokser der græs. Og ovenover græsset og skyerne er himlen altid blå. Sådan er det. Himlen er tom og ligeglad med alt det vanvittige, menneskene gør ved hinanden. Solen skinner bare. Himlen sker i sit blå. Tingene fortsætter. Det levende fødes og dør. Jeg svømmer i den undersøiske have, som jeg gør det i drømme. Døden og livet trækker i mit tøj, de vil have mig med hver sin vej. Reliefferne hænger på søjlerne. Og det, de sætter i scene, finder sted lige nu og har altid fundet sted. Jeg ser på dem og slapper af. Hør selv det engelske ord relief, afslappelse, som klinger med i ordet relief. Jeg ser leret hæve og sænke sig i sin bronzeform. Så elementært som at trække vejret.
Derfor vil jeg gerne være i denne Haugenhave langt fra verdens lang, fordi den findes. Jeg mærker en lethed, fordi de vilde og voldsomme rædselssyn nu et øjeblik er uden for mig. På den måde kan jeg se dem klart og tænke over dem.